Hej, mig og Patrick, vi er tilbage med en ny ven. Kom og se ham. Du. Hej, Mia. Okay. Nej, jeg hedder ej. Det gør jeg ikke. Men Mathias, vi skal ud og stjæle fra andre huse. Det er mig og Patrick, vi gør. Jeg kan ikke skade ham. Hvorfor kan jeg ikke skade dig? Det er fordi, vi er ikke ude i Factorens endnu. Nu er vi ude i Factorens. Okay. Jeg er ude. Ja, vi lugter. Jeg går altså lige ind og ud, når jeg lægger. Ja, okay. Så TP'er du bare. Okay, jeg rejser ud i det blå. Jeg har et enkelt mål. Døn. Jeg vil fange. Jeg har et enkelt mål. Ja, det gør du bare. Jeg drager ud i det blå. Jeg har et enkelt mål. Pokémon! Du skulle hellere synge sådan her. Jeg har et enkelt mål. Og jeg drager det lille blå. Jeg har et enkelt mål. Jeg drager ud i det blå. Fedt nok. Slot. Altså, Patrick, jeg tror, det der store hus, vi fandt, det er en mur. På grund af, den er skidestor. Hvad? Og hvor bjerg. Ja, det ved de jo godt. Hallo, det skriver du jo ligesom. Der er langt ned der. Jeg kan ikke skade dig, Patrick. Jeg kan stadigvæk ikke skade dig. Nå, det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Fordi vi kan godt skade hinanden. Nej, jeg kan ikke skade ham. Nå ja, så... Ja, så viser du om, hey, hjem til dig, det er vores hus. Ja. Hvor skal vi hen? Hjem. Ja, vi skal hjem til mig Patricks hus. Ja, mest mig Patricks. Patrick, jeg er klar. Så kommer du med i 20-banden. Vil du være med i vores hus, så er du med i 20-banden. Yeah. Jeg har taget på. Nu får vi at se, om du virkelig har sat Factions. Jeg har spillet meget Skyblock, så jeg er fandme klar. Der er det ikke enten drillerier og det. Hvad? Det er det. Det er flot, Mathias, det går ud på, at vi skal stjæle fra. Okay. Ja, vi har en hel masse. Og hey, Patrick, den der hemmelige kiste, vi to har, det er vores kiste. Det er ikke lige hans. Det er på grund af... Ja. Mathias, det er på grund af... Ja, så når I ikke kigger, så kan jeg lige... Så er jeg lige der nu. Patrick, jeg tror ikke, du klarer mig. I det, jeg har spillet, der er det ikke lige barnemad. Patrick, jeg har ikke vundet den eneste gang deri. Og du gerne have været. Det er professionelt, der spiller der. Der er ikke nogen, der... Jamen Patrick, der er ikke nogen i det, jeg spiller. Der er der ikke nogen, der er nybegynder i den. Der er kun professionelle. Jeg har prøvet at vinde 1 ud af 55 gange. Wow. Og så parkourede du bare ikke. Ikke bare? Det er meget nemmere. Flot. Altså, jeg går til neder. Er det kun mig, der kan høre nogle hylelyd i baggrunden? Og Patrick, er det dig, der gør sådan, jeg har ekko? Det er fordi, jeg har mit fjernsyn til. Jeg har tænding. Der var fjernsyn. Hey Patrick, filmer vi stadig? Patrick, du har faktisk lige brudt det, vi har lovet. Hvorfor blev jeg skadet? Det ved vi ikke. Patrick, du ved godt, du har lige brudt det, du har lovet. Du lovede det. Jeg slog dig med et brød. Jeg slog dig med et franskbrød. Det er mit franskbrød. Det starter. Du ved godt, at
du har brudt det, du har lovet. Du har lovet, at vi gik ud på en rejse, og hvad er det lige, du ikke gør? Ja, men det kan de jo ligesom ikke se. Jeg drager ud i det blå. Jeg drager ud i lange blå. Miner. Miner. Må jeg prøve ned om mine lidt? Du ved jo godt, at Patrick han er meget dårlig til engelsk. Du er ikke sød. Nu vil jeg slå dig med mit franskbrød. Det er mit franskbrød. Jeg vil ikke have noget. Fucking sejt. Jeg tager lige alt diet. Ej, det gør jeg ikke. Lover jeg. Det er nemlig... Det er på grund af sidste gang, vi lader andre folk gå i vores kiste, ikke? Der endte det med, at de troede, de bare skulle bruge alle vores ting. Ja, sådan der. Jeg drager ud i det. Du kan ikke synge, Patrick. Lad være med at synge. Lad professionelle. Patrick, jeg har tænkt til dig. Nej, ikke der, men jeg har været i det der hus før. Jeg går den der vej, vi har gået før. Jeg har tjekket, der er en kiste. Hørte I de der knæk før? Ja, jeg hørte det. På mine fingre. Au. Eller godt. Nej, jeg sagde også det med tæerne. Er der noget, jeg skal hakke? Skal jeg bare tage herfra? Du stjæler bare fra andre steder. Det er vores natur. Wow. Jeg lyder klog. Hvis jeg er lidt et crafting table. Vi har 2 derhjemme, plus vi har nogle af kisterne. Så har jeg en selv. Nej. Jeg faldt langt ned. Mathias. Hvad? Jeg lægger lige den her op. Har du ringet til Patrick? Ja. Har du bedstefar ringet til ham? Jeg har ringet. Nå, nu godt. Hej, fremmede. Hej, fremmede. Patrick. Hej, Patricks bedstefar. Det er en af hans venner. En af hans meget få Jeg tror, det venner. var Patrick, der var. Nå, Ses, bedstefar. Hej. Jeg siger bare, ses, bedstefar. nice nok. Jeg ønsker, jeg kunne sige det til min bedstefar, men... Hov. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige hej til min bedstefar. Jeg kommer for at støvsuge. Nej. Ikke støvsuge, det larmer. Ja. Jeg hader larm. Patrick, lad være med at skrige som lille pige. Vi filmer. Det er jo til de bælge, det her. Og vi kan ødelægge. Kan vi ødelægge det? Okay, Til de bælge. Ja. Patrick. Filmer vi stadig? Okay, jeg TP'er til dig. PATMAND 2003. Sådan der, har sendt. Og forresten, vi skal bare lige vide, jer der ser med, vi bruger vi bruger rigtig meget TPA. Der er, hvad nu, der er Mathias, skal se. Jeg kommer med en bagholdsand. Hej Mathias, ja. Det ved jeg ikke. Mine. Du er en, der får latte viner. Hej. Så stikker jeg halen med bilen. Hey, jeg tror, det her... Hallo. Hvis vil I gerne høre noget? YouTube? Hvis I gerne vil høre det, så kan jeg faktisk godt tage benene på nakken. Og det er ikke bare det der med, at man siger, jeg kan så godt stikke af, og det er ikke halen med benene. Jeg kan faktisk tage benene på nakken. Ja. Jern. Jern. Jeg kan ikke... Ja, okay. Patrick, nu behøver du ikke at blive så... jeg er dum. Er der ikke en, der kan sætte nogle fakler? Jeg har én fakkel. Nej, jeg har kun én fakkel, og jeg går ikke... Og jeg går heller ikke hjem. Vi går ikke hjem, så det er vedtaget. Det forslag har jeg godkendt.
Wow. Wow, der